Hej og velkommen til Åbent Hus på DPU for Generel Pædagogik. Jeg hedder Helene, og ved siden af os har vi Clemens, som er underviser på Generel Pædagogik. Vi har et oplæg nu, og oplægget her, det vil blive optaget. Skal jeg skærmdele her? Ja, må du Ja, gerne. sådan. Prøver vi lige med skærmdelingen. Bum. Bum. Noget i chatten. Sådan. Kan I høre os nu? Virker det med lyden? Charlotte? Der. Ja, de rækker Ja. tommelfingeren op. Okay, der er flere, der siger ja. Så hvis lyden ikke virker, så tjek på jeres egne computer, hvis I skal skrue op. Mm. Ja, Mm. det tænker jeg. Og I burde kunne se... I burde kunne se den første slide nu. Kan I se vores skærmdeling? Yes. Super. Alright. Jamen, jeg hedder Helene, og jeg er studerende på Generel Pædagogik. Og ved siden af os har vi Clemens, som er underviser for Generel Pædagogik. Vi har et oplæg her fra 17:30, og så slutter vi til 18:15. Nederst i jeres skærm kan I også se, at der er mulighed for at chatte, sådan et chatrum, og der kan I skrive nogle spørgsmål, hvis I har noget af det. Vi har Anders siddende herovre ved siden af os, som svarer på alle de spørgsmål, I vil have. Og til sidst er der også lagt tid ind til, hvis I har lyst til at stille spørgsmålene til os, og så svarer vi også på dem her. Mm. Vi vil gerne fortælle, at oplægget det bliver optaget, så hvis I ikke har lyst til at skulle optages med billede på, så skal I slå jeres kamera fra, men vi vil gerne opfordre jer til at slå jeres kamera til, så vi kan se alle jeres rare ansigter om, hvem vi snakker til. Tak, det var dejligt. Nu kommer der nogle ansigter frem. Jamen, jeg vil gerne give ordet videre til Clemens, og så vil han fortælle lidt om, hvad generel pædagogik er. Ja, tak. Og velkommen til Åbent Hus for Generel Pædagogik, også fra min side. Hvis I har spørgsmål undervejs, før jeg starter med at tale, så kan I gerne bruge chatten til at skrive ned, hvad I har for spørgsmål, og så prøver vi så godt som muligt så at besvare spørgsmålene, når vi er færdige med oplægget. Yes. Alright. Jeg vil gerne starte med at snakke kort om kandidatuddannelsen i generel pædagogik og give et blik på vores faglige profil. Og den faglige profil, den kan I bedst se igennem de moduler, som I møder i uddannelsen, som I ser her i midten på jeres skærm. I første semester har vi 2 moduler, og det er sådan set det samme i anden og tredje semester, og det er altid en modul, der er lidt større, og en modul, der er lidt mindre i størrelsen. Første semester har vi den større modul, der hedder almen pædagogik, og den lidt mindre modul, der hedder forskningsmetoder. I almen pædagogik, der får I indblik i pædagogiske tanker fra antikken til nutiden, så det er både en idéhistorie omkring, hvad centrale pædagogiske tanker og idéer var, og nogle centrale koncepter og teorier. Og dem kan I se her til venstre. Så almen pædagogik, den drejer sig om antikken og pædagogisk viden, altså hvordan pædagogisk viden blev allerede italesat i antikken. Så går modulet videre til oplysningstidens pædagogik, dannelse, reformpædagogik og en modern eller postmodern dannelsesforståelse til sidst. Så lander man i nutiden, kan man sige, med almen pædagogik. Ved siden af, så har I forskningsmetoder i første semester, og der møder I en grundlæggende metodeuddannelse, kan man sige.
Det drejer sig om etnografi og observation. Det er sikkert noget, som I har også allerede arbejdet lidt, eller hørt lidt om måske. Hvordan kan man lave en god deltagerobservation? Hvordan kan man arbejde med forskellige slags interviews? Hvordan kan man lave aktionsforskning til at udvikle pædagogisk praksis? Hvordan kan man lave spørgeskemaer? Og hvad er analysetilgange til disse forskellige metoder? Så det er den lille modul her i første semester, og så går det videre i andet semester. Der har vi en større modul, der hedder didaktik og læring, og den drejer sig om forskellige læringsteorier, læring af børn og læring af voksne, forskellige didaktiske teorier. Hvad har skole og dagtilbud med dannelse at gøre? Hvordan hænger leg og læring sammen i børnehaven? Og hvordan kan man analysere læringssituationer med empiriske metoder? Så det bygger lidt ovenpå første semester, kan man sige. Så har vi den lille modul i andet semester, der hedder videnskabsteori, og der hører I noget om hermeneutik, som er fortolkningskunsten, fænomenologi, hvordan man kan beskrive og få fat i forskellige pædagogiske fænomener, socialkonstruktivisme, diskursanalyse, og så til sidst også noget om kendsgerninger, falsifikation og kritik. Det er så andet semester, og i tredje semester, der har vi et modul, der hedder pædagogiske problemstillinger og samfundstendenser, og det drejer sig om livsverden og sociale virkeligheder, forskellige sociale virkeligheder, kan man sige, omsorg og trivsel, opdragelse og socialisering, velfærds- og konkurrencestat og styring af den offentlige sektor. Og så har man et valgfag ved siden af. Det er så, det siger Helene mere om lige lidt senere. Det er så tredje semester, og i fjerde semester, der har I sådan set, så er der fri leg, og I kan bestemme, hvad I vil gerne skrive om i jeres specialer, og det kan bygge på alle mulige forskellige tematikker og teorier, som I har lært i de første 3 semestre. Så det er sådan set opbygningen og den faglige profil. Den afspejler sig også ret tydeligt, synes jeg, i specialerne. Så der kan man se, her kan I se forskellige billeder og temaer i vores tidligere specialer. De kunne være omsorg og læring i det pædagogiske arbejde med vuggestuebørn, som I kan se her på det første billede her. Det kunne også være fritidspædagogisk arbejde med unges fællesskaber. Det kunne være socialpædagogisk arbejde med flygtninge. Det kunne være omsorgsarbejde med fokus på sundhed i hverdagslivet på et botilbud. Og det kunne være i forhold til lærerprofessionen, nyuddannede lærers refleksioner over handlinger i praksis. Det er sådan set 5 forskellige temaer fra tidligere specialer, og der kan I også måske se, altså det er en god bredde og forskellige måder at bygge på de teorier og områder, som I har hørt, eller det har hørt i tidligere semester. Så er spørgsmålet selvfølgelig, måske spørger I jer selv også, altså hvad er generalpædagogik specifikt, og hvad er vores faglige profil? Udgangspunkt for uddannelsen hos os, det er, at der er et krav, som samfundet stiller til udvikling af pædagogisk praksis, og så har generalpædagogik en særlig fokus på pædagogiske begreber og teorier, som for eksempel dannelse, didaktik, undervisning, opdragelse, omsorg og vejledning, som er pædagogiske kernebegreber, som uddannelsen er bygget op omkring. Og så har I også ved siden af noget undervisning i perspektiver fra nabodiscipliner, som bidrager til pædagogisk forskning. Så vi underviser også i nogle elementer fra antropologi, sociologi, filosofi og psykologi, og brobygger fra disse perspektiver til de pædagogiske begreber og teorier, som står i centrum for vores uddannelse. Og det kunne være for eksempel
at man benytter sig af en forståelse af deltagelse til at forstå undervisning og interaktion i undervisningen, altså hvordan interagerer lærerne og pædagoger i undervisningen på forskellige måder med elever, og hvordan deltager eleverne i undervisning. Det kunne også være, at man ser på læring, når man interesserer sig for vejledning, og så er der en forbindelse mellem læring og vejledning, fordi man skal også overveje, hvordan lærer den person, jeg er vejleder for, og hvordan kan jeg bruge den forståelse af læring til at skabe en meningsfuld vejledningsproces. Så det er også pointen her. Og så har vi sådan set et unikt fokus i vores uddannelse, fordi generel pædagogik skaber en horisont af begreber og teorier, som beskriver genuine pædagogiske fænomener. Så det, vi fokuserer på i vores uddannelse i generel pædagogik, er genuine pædagogiske fænomener, som vi forstår ud fra den horisont, som generel pædagogik giver, og de teorier giver os til at forstå dem. Generel pædagogik danner også relationer til flere nabodiscipliner, som I har lige set på den førige slide, som hjælper med at udforske pædagogiske fænomener. Og så har vi en kombination af horisont og relationer, som tillader en rigtig godt målrettet adressering af de pædagogiske fænomener, som findes i den pædagogiske praksis, og det bidrager til udvikling af den pædagogiske praksis, som I har sikkert også stor interesse for. Det er så min lille oplæg omkring, hvad vores faglige profil er, og vores fokus er. Og jeg håber, jeg har brugt 10 minutter nu. Jeg tror, jeg forholdt mig okay til tiden. Og så vil jeg gerne stoppe her, og måske høre nogle spørgsmål fra jer. Så vi kan lige stoppe skærmdelingen og gå i dialog med jer, og prøve at besvare de spørgsmål, som I har i forhold til generel pædagogik. Clemens, der kommer nogle spørgsmål om, hvor mange der bliver optaget. Ja. Et fælles svar er, at der bliver optaget 240 elever hvert år. Eller der bliver ikke optaget, der er 240 ansøgere, og der bliver optaget cirka 80 elever. Og det er fordelt både på Aarhus og for Emdrup. Hvad har vi ellers for spørgsmål, som vi skal tage op her? Der er kommet nogle spørgsmål om muligheden for at blive SPS-vejleder. Og der vil jeg gerne lige sige, at vi kommer ind til jer, der har spørgsmål om karrieremuligheder for at tage en kandidat i generel pædagogik. Det kommer vi ind på til sidst i vores slides. Så vi gemmer lige jeres spørgsmål om karriere til sidst i slidesene, hvis det er okay med jer. Mm-hmm. Så er der noget med arbejde ved siden af. Mm-hmm. Der er flere fra mit hold, der har arbejde ved siden af. Det er ikke umuligt at have arbejde ved siden af. Vi har sådan et spørgerum, som vi også linker til sidst i vores slide. Så hvis man godt kunne tænke sig at spørge nogle andre studerende om, hvordan mulighederne er for at have job ved siden af, så vil de rigtig gerne svare på det. Og hvis I har flere spørgsmål og vil gerne sige noget, så må I også gerne vifte og stille et spørgsmål, hvis I har lyst til det. Kommer et spørgsmål. Hvordan med undervisning? Er det forelæsning, holdundervisning eller gruppearbejde? Ja, skal jeg eller vil du? Ja, kom bare. Okay. Ja, altså det er lidt en blanding. En af de, jeg synes, gode ting i generel pædagogik er, at vores grupper er ikke så stor, så vi er omkring 30-40 mennesker i henholdsvis Aarhus og Emdrup. Så det er gruppestørrelsen for en hold, og det betyder så, at vi har både forelæsninger, hvor vi introducerer nogle tematikker, nogle teorier, og så har vi også tid til gruppearbejde ved siden af. Og den måde, jeg underviser på i hvert fald, er sådan, at jeg plejer at holde
et lille oplæg på måske 30 minutter, 40 minutter, og så stopper jeg, fordi forskningen viser også, at man kan ikke holde opmærksomheden langt mere end det. Og så kommer der en diskussionsrunde, hvor I sidder i jeres studiegruppe og diskuterer et eller andet emne og teori, som I har lige hørt mig eller en af de andre undervisere på generalpædagogik. Så det er cirka sådan, det foregår. Og så er der også gruppearbejde ved siden af, altså forberedelsestid, altså hvor I sidder sammen, eller hvor I kan sidde sammen i studiegruppe og diskutere de tekster, som er på programmet til undervisning næste gang, og så kan I også diskutere med hinanden der. Så det er cirka opbygningen. Mm. Har jeg glemt noget vigtigt at sige? Det synes jeg ikke. Nej. Godt. Mm. Flere spørgsmål på falderebet, ellers så går vi videre. Nej. Skal vi gå videre? Ja, I må gerne også tænde lyden. Jeg synes, det er altid lidt sjovere at høre spørgsmål direkte af jer, end at bare snakke her ensrettet. Så I må gerne spørge, hvis I har lyst. Nej. Der er også et spørgsmål her i chatten. Kan I sige noget om, hvor mange der er med børn på holdet? Jamen, jeg har selv et barn, og det vil jeg gerne fortælle mere om, men det kommer i mit oplæg lige om et øjeblik. Så vil jeg gerne komme videre ind på det. Men det er nok en del, ikke, som har børn. Ja, over halvdelen, i hvert fald på vores hold, har børn. Ja. Yes. Er der flere spørgsmål? Jeg har et spørgsmål. Ja. Ja. Hvordan er sammensætningen i forhold til, hvilke uddannelsesbaggrunde, som de har på kandidaten? Ja, skal jeg svare på det? Altså, vi har en god del pædagoger med forskellige specialiseringer, der er optaget hos os. Så har vi også en del lærere. Men pædagoger er altså sikkert den største gruppe, kan man sige. Og så har vi nogle med en universitetsbachelor, nogle, der har læst uddannelsesvidenskab på DPU, eller som kommer fra RUC, eller filosofi, idéhistorie, nogle, som læser. Og så har vi også nogle sygeplejersker, som læser hos os. Det er altid 1, 2, 3 per årgang, tænker jeg. Og så meget sjældent kommer også en jordmor. Det har jeg haft 2 af, siden jeg underviser her. Yes. Det er sådan cirka blandingen ser ud, tænker jeg. Ja. Men tak fordi du var modig, Amanda. Det var godt, at du stiller spørgsmål direkte her. Skal vi hoppe videre? Jeg kan se. Der kommer nogle andre spørgsmål. Skal vi svare på dem? Spørgsmålene kommer jeg ind på, kan jeg se i mit oplæg. Skal jeg ikke tage det? Og så bliver I bare ved med at skrive spørgsmål. Det er mega dejligt. Og så svarer vi på dem. Yes, kan vi også. Lad os gøre det. Alright. Godt. Så skærmdeler jeg igen. Og så går vi videre til dit oplæg, Helene. Ja, jamen jeg hedder Helene, og jeg er studerende på generalpædagogik, og jeg er nu på 4. semester. Det vil sige, at jeg er i gang med at skrive mit speciale, så jeg har næsten været hele uddannelsen igennem. Jeg var også tutor på introdagene. Når I bliver optaget på uddannelsen, så bliver I inviteret til at være med til introdagene. Det er nogle mega hyggelige dage, hvor de lærer jeres holdkammerater at kende. Der er nogle forskellige aktiviteter. Der vil være en masse sådan generel information om, hvad det vil sige at læse på DPU og gå på universitetet. Og så er der alle de hyggelige indslag, hvor at vi også danner studiegrupper. Så hvis I bliver optaget, så vil jeg på det kraftigste opfordre jer til at deltage i dem. Spørgsmålet om, hvorfor jeg valgte at læse en kandidatuddannelse i generalpædagogik, synes jeg er ret relevant.
Jeg gik faktisk ind til Åbent Hus, da jeg sad der, hvor I sidder nu, med en tanke om, at jeg gerne ville læse pædagogisk psykologi. Men efter at have deltaget i Åbent Hus, der blev jeg klar over, at det faktisk var generelt pædagogik, jeg gerne ville. Det, der virkelig gjorde udslaget for mig, det var, at holdene er meget mindre, end de er på mange af de andre forskellige kandidatgrene. Så det vil også sige, at der er bedre muligheder for at lære sine studiekammerater at kende. Der er også en rigtig god sammenspil imellem underviseren og de studerende. For mig har det haft stor betydning og har virkelig bidraget til god trivsel på studiet. For mig har det virkelig været rart det her med, at når man sidder og læser noget derhjemme, og man så har mulighed for egentlig at prøve det af i timen, altså række hånden op og deltage mundtligt og byde ind med det, som man har forstået i teksten. Der er også mange forskellige faglige profiler og professioner, der mødes, som Clemens var inde på. Og det har for mig som studerende virkelig været et spændende rum, vi sammen har fået skabt. Det her med, at der er forskellige syn og forskellige perspektiver på de pædagogiske problemstillinger, og hvordan at vi sammen kommer frem til nogle forskellige løsninger eller muligheder eller svar på det, som vi kan genkende fra praksis af. Jeg kommer fra en professionsbachelor. Jeg har læst til pædagog og uddannet pædagog, så for mig var det virkelig spændende at skulle starte på universitetet, på DPU. Studiegrupperne har været rigtig, rigtig givende, og er det stadig. Der har været et godt sammenspil imellem os, og det har været rart, at der er nogen, man kan læne sig op af, både når vi har undervisning, mulighed for studiegruppearbejde, og det her med også i eksamensperioder, at der er nogen at spare med og læne sig lidt op af. Til undervisningen er der cirka 80 sider per undervisning, man skal forberede sig til, og I vil både blive præsenteret for danske tekster og for engelske tekster. Undervisningen vil primært foregå på dansk. Clemens han underviser nogle gange på dansk og nogle gange på engelsk. Og det har der ikke været nogen udfordringer ved for os som studerende. Det har fungeret virkelig godt, og vi har kunnet stille spørgsmålene på dansk. Det har bare fungeret. Fordelingen mellem... Ja, det er fordi jeg er østriger oprindeligt. Altså jeg har boet i Danmark nu i et stykke tid, men jeg kommer fra Østrig. Så ja, det er derfor, jeg en gang imellem også underviser på engelsk, hvis det giver mening. Men jeg blev faktisk så god til dansk, at jeg kan næsten køre hele vejen igennem med dansk. Ja. Okay. Fordelingen imellem studiegruppearbejde, forberedelse og undervisning, den foregår sådan, at vi har undervisning 2 til 3 gange om ugen, og der er undervisning i 4 timer per gang. Vi har gjort sådan i min studiegruppe, at vi har mødtes enten i forlængelse af undervisning, eller har aftalt at mødes en af de dage, hvor der ikke var undervisning, og så har snakket om teksterne. Men det er noget, som man aftaler, når man får lavet en studiegruppe, hvad der giver mening i sit liv. Og så er der forberedelse de andre dage, hvor der ikke er undervisning. Der er eksamensformer, der er både skriftlige opgaver, der skal afleveres, og så er der også en mundtlig eksamen, som foregår i didaktik og læring. Og der kan man vælge i de skriftlige opgaver, om det skal være individuelt, eller om det skal være i grupper, man ønsker at aflevere. Som jeg fik nævnt før, så har jeg en datter, og en kæreste og et hus og en masse dyr, og for mig har det ikke været en udfordring at balancere det. Jeg har bare været virkelig opmærksom på, hvordan jeg har fordelt min tid, og så kræver det en vis selvdisciplinering at sørge for selv at få læst det, man skal. Og det bestemmer man jo selv, hvordan man lægger det. Men I er velkommen til at stille spørgsmål, hvis I har noget om, hvordan det skal fungere. Så vil jeg gerne fortælle lidt om, fra et studerendes perspektiv, hvordan uddannelsen er bygget op, og hvad der er for nogle emner og temaer. Det må I også gerne stille spørgsmål til.
På første semester, der vil I have almen pædagogik som modul, og I vil have forskningsmetoder. I almen pædagogik, der vil I lære noget om pædagogikkens idéhistorie. I vil arbejde med nogle almene pædagogiske problemstillinger, og så vil I blive præsenteret for nogle centrale pædagogiske begreber som omsorg, opdragelse og dannelse. Det, som jeg valgte at skrive om i det her modul, det var, at jeg skrev om voldsramte kvinder og krisecentre, og så gik jeg ligesom ned i historien om magt og overvågning og straf, og så hvordan at det kommer til udtryk i de pædagogiske institutioner. I forskningsmetoder, der vil I lære noget om de forskellige forskningsmetoder. Det kan fx være aktionsforskning, det kan være interview, spørgeskema. I vil lære noget om, hvordan at viden genereres, og hvad er kvalitet egentlig, når man laver en kvalitativ forskning. Rigtig, rigtig spændende moduler, og ja, nogle gange så vil jeg jo ønske, at jeg kunne gøre det hele en gang til. Jeg skal have nogle gode undervisere. Andet semester, der vil I have didaktik og læring. I vil lære noget om, hvad er læring, og hvad er didaktik. I vil få præsenteret danske og internationale didaktiske teorier og læringsteorier, og så vil I skulle arbejde med, hvordan det kan anvendes i den pædagogiske praksis. Her valgte jeg igen at skrive noget om voldsramte kvinder, og der brugte jeg en læringsteori for at finde ud af, hvordan at voldsramte kvinder kan forandre sig efter at have levet et voldeligt forhold. I videnskabsteori, der skal I lære noget om, hvad viden er, og hvordan det produceres. Og så vil I få indsigt i nogle forskellige videnskabsteoretiske retninger. Det kan være, I kender dem, hvis I har læst til pædagog. Så vil I lære noget om fænomenologi og hermeneutik og socialkonstruktivisme og så nogle andre forskellige retninger. Og der skal I møde Kirsten Hylegård. Tredje semester, der skal I have modulet, der hedder pædagogiske problemstillinger og samfundstendenser. Der vil I lære noget om strømninger og samfundstendensers betydning for den pædagogiske praksis. I vil lære noget om magt og viden og legitimationsformer. Og så vil I også komme ind på de her kernebegreber i det her modul, som er samfund, kultur, politik og subjekt. I valgfag, der skal I vælge, hvad I vil. Der er et ret stort udbud fra DPU, hvor I kan vælge, hvilket valgfag, der interesserer jer. I kan også vælge at læse valgfaget på et andet universitet, og så har I også den mulighed at kunne læse eller tage valgfaget som et virksomhedsprojekt. Jeg har selv været i virksomhedsprojekt, og det var en helt fantastisk mulighed for mig at få lov til. Jeg var i virksomhedsprojekt på et krisecenter, og var der 2 dage om ugen i nogle timer, og lavede så et projekt omkring det. Og det her virksomhedsprojekt har senere givet mig mulighed for at skulle holde 4 oplæg i alt. Jeg er blandt andet fået mulighed for at holde et oplæg for nogle af krisecentrets samarbejdspartnere, og så er jeg blevet inviteret til at komme igen, når jeg har skrevet mit speciale og snakket om det. Så hvis I har nogle spørgsmål til, hvad det vil sige at læse et virksomhedsprojekt, så er I meget velkommen til at spørge mig. Til sidst, så skal I jo bruge alt det, som I har lært på uddannelsen. I skal arbejde og fordybe jer i en selvvalgt pædagogisk problemstilling, og så aflevere jeres speciale. Ja. Her til sidst, der vil vi gerne komme ind på, hvad man så kan, når man har læst en kandidat i generel pædagogik. Der er en del, der har fået et arbejde på en professionshøjskole. Det kan for eksempel være på pædagogstudiet, lærerstudiet osv. Der er også flere, der bliver ansat som pædagogiske konsulenter i kommuner, i børnehaver. Det kan også være PPR. Det giver generel pædagogik også mulighed for at kunne blive ansat som pædagogiske lederstillinger, vejledere på studievejledning, uddannelsesinstitutioner, ansat i NGO'er og fonde, HR, ansættelse i ministeriet, og så kan man også vælge at læse videre i en Ph.D.